Velkommen til i dag. I dag der er vi på Langelandsfestival, og det skal mig og Niklas filme. Ja. Jeg ved godt, hvorfor jeg ved godt, at I spørger, hvorfor går jeg baglæns. Det er på grund af, at hvis jeg filmer sådan her, så skal man næsten ikke engang se mig. Så ja, vi er så på vej over der, hvor man kan købe ting og det der. Så det må I se. Ja, hej. Nu er vi sådan cirka dernede. Ja, der er mega meget her på at kigge. Alle de campingvogne. Så vi skal lige gå lidt for at kunne komme ned i byen og vise jer tingene. Og det første, jeg vil sige, det er, jeg filmer med nu. Jeg bruger ikke min telefon. Eller jo, jeg bruger min telefon, men jeg holder ikke min telefon. Jeg holder nemlig på en selfie-kamera. Nej, selfie-stang eller et, ja. Nå, men vi kommer derned nu. Hej. Her, der er mega mange campingvogne. Jeg sætter det lige mega højt op. Her, der er fucking mange ting. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der var fucking meget. Og så er der vand bagved. Kan I godt se, der er meget? Ja. Vi er snart nede i byen. Byen, den ligger helt dernede. Jeg tror ikke, I lige kunne se det. Den ligger helt dernede, så vi skal gå mega langt. Men ja. Hej, vi ses dernede. Nu er vi der næsten. I kan se det helt deroppe. Derude af byen, hvis I kan se det. Og der skal vi så hen. Og ja. Nu er vi hernede. Mig og Niklas, vi går så rundt og kigger og ser, om der er et eller andet ting, vi kan filme i morgen. Og jeg tror, i aften, der kommer der et eller andet musik, og det skal vi også filme for jer. Og kigge alt det her, der er. Ja. Det er, vi går lidt rundt og filmer her, eller vi filmer, når vi skal ned i vandet, men ja. Nu er vi kommet lidt længere ned. Vi er hernede, hvor man kan hoppe op i trampolinen, hvor man bliver spændt fast til et eller andet mærkeligt noget. Og så er der rutsjebaner rundt. Den skal så meget prøve, når det åbner sådan helt. Jeg tror, det er på onsdag, det åbner det hele. Prøv at se, der er Halloween-huset. Det glæder mig fandme til at vise jer. Jeps. Jeg tror, jeg har vist jer alt nu. Derovre der er der campingvognen, så jeg tror, mig og Niklas, vi går tilbage igen. Så ja, skal vi det, Niklas? Yep. Okay. Hej, vi ses derhjemme. Det er lækkert. Det burde jeg fandme at give til min lillebror. Alt det her mærkelige her, det burde jeg så meget at give til min lillebror. Og på kig, så er der også noget smykketing og solbriller derinde. Jeps. Ja. Det burde jeg så meget at købe. Du var mega sej. Jeg kommer fandme til at tage tid for os at gå hjem. Men der er 2 hoppeborg derhenne. Men det er bare nederen. Vi ville have filmet, at vi hoppede på hoppeborg, men han må ikke hoppe med mig, og jeg må ikke hoppe med ham. Så vi ses over på stranden, hvis vi kommer derhen. Derhen nu, og der er min lillebror. Hvad? Skal I ud og bade nu? Ja, nu er vi herhjemme, og lige om lidt der filmer vi, at vi skal ud og bade, så hej. Jeg har lige fået badebukser på. Jeg ved godt, det er fodboldbukser, ja. Men nu der skal vi ned og filme, at vi bader. Er du klar til det, Niklas? Og Niklas' campingvogn, den er så blevet låst. Så Niklas skulle ikke få sin badebukser på endnu. Så det skal han lige få sin far til at hente. Så ses vi dernede. Nu er vi her. Fuck, det er varmt. Det er varmt. Nå, vi filmer lige, når jeg kommer ud i vandet. Ses. Det er
Nu der skal jeg hoppe ned under det her vand. Nu skal det her godt tåle. Okay, jeg skal lave hovedspring ned i det. Okay, er I klar? Der er et dyr lige der. Okay. Ej, fuck. Mor, jeg kan ikke. Okay, jeg gør det nu. Jeg gør det. I did it. Det er varmt lige her. Jeg er nødt til at gøre det. Jeg gør det. Vi holder. Nu kommer det seriøste. Nu er vi færdige med at være ved vandet. Nu skal jeg bare hjem og klæde om. Så kan vi ses der. Det kan være, jeg vlogger lidt mere. Ja. Hej. Nu har jeg selvfølgelig klemt mine sko nede på stranden. Så nu skal mig og min mor ned og hente dem. Ja. Så ses vi, når jeg kommer tilbage. Hej. Min storesøster på vej ned i byen. Er det rigtigt, Emma? Vi skal ned og kigge på ting. Det skal min storesøster. Ja. Hej alle sammen. Og kig alle de der huse der. Alle husene. Eller teltene. Og kig. Alle sammen. Alle er de samme. Men vi er snart nede i byen, så ses. Og jeg ved godt, vi har været der 3-4 gange. 2, 3, 4 gange. Emma hun står og kigger på et eller andet mærkeligt tøj. Så ja. Vi ses, når vi kommer derud herfra. Hej. Lige her. Vi skal lige her. Den tænker min storesøster, at hun er køkken, og hun er lidt på. Ja, jeg tror, vi går videre nu. Så ses. Nu har jeg, så ja. Nu er vi lige kommet derhen til husene igen. Det betyder, at vi snart er hjemme. Så vi ses, når vi er hjemme. Hej. På vej op og høre musik i hjemme. Se, nu kan man høre musikken. Hvis I kan se huset helt derinde, det er et kæmpe stort telt. Og jeg har set det der før, det er derinde sådan et kæmpe stort hvidt telt. Nå, men ses derhenne, hej. Så nu er vi her.